skal kigge på to, ja, reelt set tre personer i dag, selvfølgelig Jesus, men også Pontius Pilatus og Barabbas. Så lad os prøve at starte med Pilatus. Vi kommer til at kigge på Matteus 27 og så også lidt Lukas. Se, Pilatus, altså jeg kom til at snakke med nogle, hvad det tror du, jeg foregår også, som spurgte, jamen det der med Jesus er ikke bare sådan nogle vandrehistorier, det bygger på. Altså, nej, altså Jesus er en historisk person. Vi kan ovenkøbet læse, hvad han har sagt, og læse, hvor han er gået, og vi kan dokumentere, at han har eksisteret. Så det er fakta. Altså, så kan være nogle ting, som folk siger om ham, at det kan være vandrehistorier. Det kan det også være. Jeg synes nogle gange, folk siger nogle mærkelige ting om Jesus. Det er fordi, det kan læse, hvad han siger. Okay, så lad os finde ud af, hvad han siger. Se, Pilatus, hvad med ham? Jamen, han er også en historisk person, og det er ikke kun i de fire evangelier, vi finder noget om Pilatus. Vi finder ham også i den jødiske historiker Josefus, som skrev om ham, og den i romerske historiker Tacitus, jeg tror det er udtales. Lugnund sådan der, ikke? Hvad siger du? Tacitus. Tak for hjælpen. Så han er en historisk person, og man ved, han var i Jerusalem på det her tidspunkt, og han var statholder. Det vil sige, det var hans ansvar at sørge for, at tingene gik rimelig godt til noget. Hvad han lavede før, det er man sådan ret usikker på, og hvad han lavede efter, det er man også ret usikker på. Men jeg kan love for, der findes masser af vandrehistorier om, hvordan han endte sine dage. Og det er ikke alle sammen den samme historie. Så for den del skal man ikke tage alt for alvorligt, når man hører om, hvordan Pilatus døde engang, fordi vi kan ikke være sikre på det. Men vi kan være sikre på, at han var i Jerusalem på det her tidspunkt. Nu siger jeg så noget, som vi heller ikke kan være sikre på. Bare for... Altså... Okay. Fordi hvordan endte han i Jerusalem? Altså det er en pæn høj stilling at være statholder for det romerske kejserdømme. Det er ikke bare noget, man får lige... Kommer lige til en jobsamtale. Der skal lidt mere til. Han har garanteret haft, eller jeg regner med, at han har haft, en rimelig god karriere. Han kunne godt være sådan en tysen. Godt vil have en virkelig god karriere i det romerske samfund, og inde på toppen af et eller andet. Ikke? Og det er gået godt. Han har løst sine ting. Han har løst dem så godt, at der er nogen, der tænker, hvis han kan løse de her ting så godt, så lad os sende ham derned, hvor det bare overhovedet ikke kører. Og det var så nede i Jerusalem hos jøderne. Det kørte ikke der. Jeg tror, han har været vant til hans hårdhed, fordi Pilatus var kendt som iskold og mega hård. Hvis der var et eller andet, han var utilfreds med, hvis man sagde et eller andet, jamen, så huggede han bare hænderne af en, eller han slog folk ihjel. Altså, der var ingen problemer i at slå folk ihjel for ham. Folk havde ikke nogen værdi. Det, der havde nogen værdi for ham, var, at kejseren var tilfreds. Det var det. Og nogle gange kan det faktisk være en god fordel, at man er rimelig hård og viser, hvad mener man, og så får man sine ting igennem. En, der fandt ud af det, det var Gaddafi i 80'erne. Nogle gange kan jeg godt huske Gaddafi, kan jeg se på jeres alder. Undskyld. Men man var virkelig irriteret over den her terroristagtige type, der sad dernede, ikke? Og man tænkte bare, hvad skal man gøre? Men så Ronald Reagan, han var også træt af ham. Det var så præsident i USA, det kan jeg godt huske. Så han tænkte, jeg bomber ham, ikke? Så han sendt nogle jetjager hen, og så bombede han noget af det, der hvor Gaddafi boede. Og Gaddafis datter døde i det der angreb. Og bagefter, hvad skete der så? Det som... den vestlige del af Europa sagde så, åh nej, hvor gør du? Nu bliver Gaddafi sur på os andre. Nej, Gaddafi, han blev som et lille lam. Ja, jeg skal nok lade være nu. Ja, jeg gør ikke noget. Og han blev sådan en lille en, som man ikke var bange for bagefter. Ikke? Ronald Reagan satte ham på plads ved at være benhård. Hvis du skal være fræk over for os, så bomber vi dig bare. Færdig arbejde. Så det hjalp. Og jeg kan godt forestille mig, Pilatus har oplevet, at det samme fungerede der, hvor han var før. Fordi nogle kulturer, de accepterer bare, okay, hvis ledelsen er så hård, jamen, så må vi bare acceptere, som det er. Ikke? Men der er andre kulturer, man ikke gør. Der er nogle steder, hvor man bare ikke vil finde sig ret meget. Og det gjorde man så ikke i det jødiske samfund. De vil ikke finde sig i det.
Så Pilatus kommer der til, og det her det ved man faktisk. Han får nogle problemer, fordi han respekterer ikke deres religion. Og det var faktisk enormt vigtigt for at kunne få lov til at regere i Jerusalem, at man også havde en vis accept og respekt for den religion, de havde der. Hvis man ikke gjorde det, så var de helt tossede. Og hvis man er i tvivl om det, så kan man læse 1. og 2. Makkabæerbog, og det er så i de apokryfiske bøger. Jeg siger ikke, at de apokryfiske bøger er Guds ord, men nogle af de apokryfiske bøger er faktisk historiebøger om noget, der er sket mellem 400 før Kristus og til Kristus. Og de der, det var et oprør, som nogen havde imod nogen, der havde besat Israel. Eller i Juda, kan ikke huske, om det er Israel eller Juda. Og det var faktisk der, de ville simpelthen ikke finde sig i det. De måtte ikke tilbe Gud, og de nægtede at acceptere, at de ikke må tilbede Gud. Og det er faktisk ud fra de her, den historiske ting, at farisæerne så opstod, for de ville ikke finde sig i det. Det endte så med at blive farisæer, det var så ikke særlig godt, men alligevel, de ville ikke finde sig i det. Og det finder Pilatus ud af. Der er nogle oprør indimellem, og han slår op ned med hård hånd, og der er blodbad. Virkelig. Så meget blodbad, at folk bliver bare endnu mere rasende på ham. Han tænker, det er han ikke vant til. De skulle ligesom lukke munden. Men de begynder at beklage sig, og beklager sig til kejseren. Så nu er han kommet i bad standing hos sin arbejdsgiver. Og det gør så, at nu er Pilatus i en situation, hvor han skal passe rigtig meget på, fordi han har set selv, at nogle af dem, som kejseren har været utilfreds med, kan miste livet. Han har også selv fundet ud af, at nogle af dem, som han er utilfreds med, kan miste livet. Så nu er det måske hans tur til, at han kan miste livet, hvis han ikke passer rigtig meget på. Og det er det her tidspunkt, at de her ting sker. Så lad os prøve at læse fra Matthæus kapitel 27 og vers 11 og til 26. Jesus har lige været op ved rådet Sanhedrinen, hvor de har jo anklaget ham alt muligt, og de har så altså gennembanket ham og spyttet på ham og sendt ham videre til statholderen nu. Jesus blev stille for statholderen, og statholderen spurgte ham, er du jødernes konge? Fordi det havde de jo sagt, at han havde påstået, at han var jødernes konge. Du siger det selv, men på ypperste præsternes og de ældstes anklager svarede han ingenting. Da sagde Pilatus til ham, hører du ikke alt det, de vidner imod dig? Men han svarede ham ikke på et eneste spørgsmål, så statholderen undrede sig meget. Under festen plejede statholderen at løslade en fange efter folkets egen vilje. Man havde dengang en meget omtalt fange, som hed Jesus Barabbas. Mens de nu var samlet, spurgte Pilatus dem, hvem vil det have, at jeg skal løslade jer? Jesus Barabbas eller Jesus, som kaldes Kristus? Han vidste nemlig, at det var en misundelse, de havde udleveret ham. Og mens han sad i dommersødet, havde hans hustru sendt bud til ham og ladet sige, hold dig fra denne retfærdige mand, for jeg har i nat haft mange onde drømme på grund af ham. Men ypperste præster, når det ældste overtalte skarne til at bede om at få Barabbas løsladt og få Jesus henrettet. Og da statholderen spurgte dem, hvem af de to vil I have, jeg skal løslade jer, svarede de, Barabbas. Pilatus spurgte dem, hvad skal jeg så gøre med Jesus, som kaldes Kristus? De sagde alle, han skal korsfæstes. Han spurgte dem, hvad ondt har han da gjort? Hvad ondt har han da gjort? Pilatus, som ikke var bange for at slå folk ihjel, eller dømme folk i døden, baseret på et eller andet, han bare mente, ikke? Han kan se, at den her mand har intet gjort. Og han er faktisk lidt bange for at dømme en uskyldig mand. Det plejer han altså ikke at være, men der sker et eller andet her. Han kan se, at der er altså ikke noget, den her mand har gjort. Men de råbte blot endnu højere, han skal korsfæstes. Da Pilatus så, at det ikke var noget at gøre, men at der tværtimod blev uro, tog han noget vand, og i skarens påsyn vaskede han sine hænder og sagde, jeg er uskyldig i denne mands blod, det bliver jeres sag. Hele folket svarede, lad hans blod komme over os og vores børn. Da løslod han dem Barabbas, men lod Jesus piske og udleverede ham til at blive korsfæstet. Der er så mange ting, som viser Pilatus. Den her mand er uskyldig. Hvis du dømmer en uskyldig mand, altså en fuldstændig uskyldig mand, der er intet at dømme ham for, så kan du få problemer over for kejseren. Ønsker du at komme til at stå for kejseren? Har du virkelig dømt en fuldstændig uskyldig mand til døden?
Ikke? Det ønsker han heller ikke. En ting mere. Hans kone kommer til ham og har sagt, jeg har haft de her onde drømme. Og det er jo ikke sådan, at alle drømme betyder et eller andet. Altså, de fleste drømme, som man har, det er bare sådan, okay, man, ikke? Altså, way out. Og jeg har hørt om folk, som hver eneste morgen, når de vågner, så drømte du? Jeg drømte det her. Nå, det betyder nok det. Ej, det betyder ikke noget, mand. Men da det så er sagt, det kan godt ske nogle gange, at Gud har et eller andet at sige til en drøm. Men det er absolut sjældenhederne. Men den her kone, hun er så kommet til ham og sagt, der er et eller andet her. Og han, jeg tror også, Pilatus har tænkt, altså hun plejer ikke at komme sådan der med det der ting. Ikke? Altså, det er lidt vildt. Der var så mange, der tænkte at pege på, du dømmer ikke den her mand. Han er uskyldig. Når Pilatus en dag skal stå foran på Gud på dommens dag, har han ingen undskyldninger. Det stod åbenlyst for ham, at det han gjorde var forkert. Han kunne vaske sine hænder lige så meget, han havde lyst til. Der er ikke noget at gøre. Han er skyldig. Han er dømt en uskyldig mand til døden. Han vidste også godt, hvorfor de ville dømme ham til døden. De var misundelige. Og han undrede sig også over det der med jødernes konge. Altså der kommer en mand, som blev gennembanket med stokke og spyttet på, og ser ikke særlig pænt ud der, ikke? Og han spørger ham så, er du jødernes konge? Og hvis man kigger i grundtekst, så er der noget, som tyder på, at han sagt sådan der, er du jødernes konge? Altså sådan, what? Altså han ligner ikke en konge. Pilatus havde før set rimelig kongelige personer. Det her lignede ikke en konge. Og så siger han bare, du siger det selv. Den måde, Jesus agerer på overfor alle de her anklager, er uhørt. Man har aldrig set noget før. Fordi kom dog til forsvar og sig, hvorfor at du ikke skal dømmes. Men han forsvarer sig ikke. Og de vil have en anden person i stedet for. De vil have Barabbas løsladt. Lad os prøve at se, hvad der står i Lukas. Og det er så 23. Jo. Der står der i kapitel 23, vers 18. Der råbte hele mængden, bort med ham, løslad os, Barabbas. Hvad står der om Barabbas? Det var en mand, som var blevet fængslet for et oprør, der havde været i byen og for drab. Igen talte Pilatus til dem, da han helst ville løslade Jesus. Men de råbte, korsfæst ham, korsfæst ham. Det er et kæmpe dilemma, han er i nu. Han er presset af jøderne, han er presset af hans egen baggrund som statholder, og der står den her uskyldige mand foran ham. Hvad skal han gøre? Han bliver ved med at prøve på at komme ud af den her situation, så han siger også senere, hvad ondt har denne mand der gjort? Jeg har intet fundet hos ham, som kræver dødsstraf. Og så siger han det her underligt, derfor vil jeg løslade ham, når jeg har givet ham en revselse. Hvorfor skal han have en revselse? Hvorfor skal Jesus straffes? Han har ikke gjort noget. Det er bare for at se, kan de blive tilfreds, hvis jeg gør et eller andet her. Altså, han er blevet banket i forvejen, så nu skal han også lige piskes, ikke? Og så løsløs bagefter. Så jeg prøver faktisk på at høre på jer. Ikke engang det hjælp. Hvem er Barabbas? Jamen, han havde været med i et eller andet oprør, og han havde kæmpet imod romerne, og der han havde været med til at begå drab. Sagen er faktisk den, at det står også i de andre evangelier, Barabbas var en ond mand. Han var en forbryder og en morder, og han er fanget. Og mange af de andre, som skulle korsfæstes den dag, kom sandsynligvis også fra det samme oprør. Det er meget muligt, at dem, der blev hængt ved siden af Jesus, at de kendte Barabbas, og tænkte, hvor er Barabbas? Han er ikke nu. Okay. Men han var en morder, og nu sidder han i en celle hos statholderen. Og sådan som det var bygget dengang, så er det meget sandsynligt, at man også kunne godt høre, hvad skete der udenfor. Man fik nok ikke meget lys derinde, men man kunne godt høre sådan, hvis der skete et eller andet voldsomt udenfor. Og der står en kæmpe skare af folk og råber, korsfæst ham. Det kunne han måske godt høre, korsfæst ham.
Han kunne måske også høre, at de sagde Barabbas. Det var hans navn, ikke? Han kunne ikke høre alt, fordi ting... Altså, nogle gange kan man ikke høre alt, fordi folk står og råber, at alle mulige lyd, ting, masser af ting med lyden skal igennem, ikke? Men han kunne godt høre de her ting, og jeg kunne godt forestille mig også, at han tænkte, okay, jeg er færdig. Jeg er færdig. Han sidder der i fængsel. Der er ikke noget håb om at komme ud. Han er taget til fange. Han ved, hvad der skal ske. Han skal dø en ydmygende og meget, meget smertefuld død. Han har set det før, garanteret. Han har set folk hænge på et kors, som en af en langsom kvælningsdød, der tog cirka 3 dage, hvor man blev kvalt, fordi man ikke kunne trække vejret ordentligt. Man blev ved med at prøve at trække vejret ordentligt, men det var så smertefuldt at trække vejret, men til sidst gik op. Han har ikke noget håb. Og det er faktisk det, som jeg godt vil ind på. Barabbas har intet håb. Han er færdig. Hvis der var én ting, jeg kunne håbe på, der var, please, lad det komme et jordskælv, ikke? Men det kommer ikke bare lige, når vi har lyst til det. Jeg håbede faktisk lidt, at jeg oplevede jordskælv, dengang jeg var over i USA, altså i LA, ikke? Bare sådan lille et, sådan en hygge jordskælv. Ikke? Fordi det har jeg aldrig prøvet før. Så jeg står inde i supermarkedet sammen med Christoffer, min søn, og hey, nu kunne jeg mærke det. Og jeg spørger så Christoffer, kan du mærke det? Nej, han kunne overhovedet ikke mærke noget. Så kunne han se på de ting, der hang på hylderne. Jo, de dinglede fra og tilbage. Ikke? Så jeg fik mit lille hygge jordskælv der. Ikke? Men et hygge jordskælv var ikke nok for Barabbas. Han har brug for et ordentligt jordskælv, som måske ovenkøbet bare kunne slå mig ihjel. Ikke? Så han er færdig. Han kan ikke engang håbe på, at der er nogen af hans medoprører, der bryder ind hos statholderen og befrier ham. Nej. Det er ikke en eller anden actionfilm for Hollywood, det her. Det sker ikke. Der er ikke nogen chance for det, for de kan ikke komme igennem til de der igennem soldaterne. Det er umuligt. Og så mange var de heller ikke. Han har ikke noget håb. Og nogle gange så glemmer vi, hvad det egentlig er, at ikke have noget håb. Og nogle gange skyldes det, måske, og det er måske uretfærdigt at sige mig, måske skyldes det Hollywood, som giver os nogle forkerte forventninger til det at have et håb. Er nogle af jer... Nej, det vil jeg ikke spørge om. I skal ikke række hånden op nu, ikke? Men i 90'erne... Nej, det i 90'erne var der en eller anden total lam tv-serie, der hed Mike McIver eller sådan noget, ikke? Ja, McIver. Nej, det må jeg ikke sige. Og så... så og det var et lidt med, så blev de spærret ind et eller andet sted, og de havde ikke en chance for at komme ud igen. Men så fandt han ud af, hvis man tog lidt sæbepulver og noget mælk og en blyant og noget ørevoks, så kunne han lave en bombe, som kunne sprænge døren, og så var de befriet, ikke altså? Okay. Så der var altid et eller andet håb, bare MacGyver var der, ikke? Og i 1936... Der var Universal Studio ved at gå konkurs. De vidste bare, hvis det ikke sker noget nu, så er vi færdige i showbusiness. Totalt. Og dengang var det sådan, at når man gik i biografen, så var der ikke nogen biografreklamer. Du så 4 eller 5 film. Du så en nyhedsbulletin, altså hvor i stedet for TV-avisen så på nogle nyheder, så du en lille tegnefilm på 6-7 minutter. Og Universal, de havde vist Søren Spætte dengang, tror jeg det var. Og så du en forfilm, som fortsatte ugen efter, og så den store film til sidst. Så du havde sådan 4 eller 5 ting, man lige så. Det gav man så penge for. Og hver eneste uge, så kom fortsættelsen til den der forfilm, som man så sidste gang. Og så vælger Universal Studio at sætte alt, hvad de har. Altså hvis det her enten går det, eller hvis det ikke går, så er de bare færdige. Så de investerer alt, hvad de har i at lave Flash Gordon spassesoldater. Nej, Space Soldiers. Undskyld. Og det er så med forhåndværende guldmedalje olympisk vinder i svømning, hedder Larry Buster Crabbe. Og han skal så spille Flash Gordon, Jens Lyn, som vi kalder ham her i Danmark. Ikke? Og det er 13 afsnit. Og i hver eneste afsnit, når det slutter, bortset fra den aller sidste, når det slutter, ikke? Så er Jens Lyn i en situation, hvor man bare tænker, åh, nu dør han! Jeg kan se, at du har set den. De er faktisk gode, selv den dag i dag, kan jeg godt lide til dem. Ikke? Og det, så folk kan egentlig se den her,
De gik ind i biografen. Vi tænkte, okay, det er en tegnfilm, sådan spillet. Ja, hey, fedt nok. Og så kommer den der med rumskib. Hey, wow. Og sådan nogle kæmpe store øjler, sådan dinosauragtige på en eller anden planet. Og så er Jens Lyn lige ved at dø, ikke? Og så skal han, så bliver drukne. Dør Jens Lyn nu. Kan han klare det her, ikke? Og man tænker bare, han er færdig. Der er ikke noget håb. Hver eneste gang, der er ikke noget håb. Så han falder ud af en raket. Der er ikke noget håb, ikke? Næste gang, så er der en eller anden med person med fjer, der kan flyve og så redde ham. Sådan, ikke? Altså, det er sådan en totalt lamme måde, at han bliver reddet på, og andre gange, så giver det lidt mening. Men der er håb for Jens Lyn. Ikke? Der er håb for Flash Gordon. Og der er håb for MacIver. Men for Barbas er der ikke noget håb, for det er ikke en Hollywood-film, det her. Og heller ikke nogen Hollywood-serie. Og ja, den redde faktisk Universal Studio. Fordi ellers er ikke noget, der hedder Universal Studio Tours, som jeg lige har været på over i Hollywood. Okay, det blev en kæmpe succes, fordi folk skal ind og se den igen og igen. Ikke? Okay, anyway, Barbas har ikke noget håb, at han har givet op. Så kommer de soldaterne og henter ham. Og han ved godt, så er det nu. Han tager med dem. Og så siger de til ham, nå, men du skal løslades. Hvad? Hvorfor det? Jamen, der er en anden, der skal korsfæstes i stedet for dig. Altså, vi kender jo ikke samtalen, men jeg er sikker på, der har været et eller andet her, som bare kortsluttede oven i hans hjerne. Hvem skulle korsfæstes i stedet for mig? Og det kan være, at de ovenkøbet kommer til at gå forbi ham. Men det er ham, der, eller han har hørt om, at det en, der hedder Jesus. Jamen, hvad har han gjort? Han har ikke gjort noget. Hvorfor skal... Hvis der er en, der helt fysisk kan sige, Jesus tog min plads på korset, så er det Barabbas. Og Barabbas havde intet håb tilbage. Og det er derfor, jeg har sat den overskrift. Er dit håb lige så stort som Barabbas? Vi skal ikke tro, vi har noget som helst at gøre godt med. Barabbas havde ikke mere. Det var færdigt. Dengang jeg var teenager, der rendte rundt og sådan drillede hende, og sagde, du er god nok på bunden, bare ærgerligt, du er bundløs. Ikke? Men det er jo sandt. Jeg er ikke god nok på bunden. Jeg har ikke noget håb mig selv. Jeg kan prøve på at gøre mig selv bedre, men det ændrer jo ikke på, at jeg stadigvæk er en synder. Hvis man begår bankrøveri, og kommer op foran dommeren, og prøver på at vise dommeren, jeg har fortrudt det, og det havde man virkelig også. Ikke? Og jeg har virkelig været ekstra god mine børn, efter jeg begik det der bankrøveri, og smurt min kones madpakke oven i købet. Det er helt vildt, hvad jeg har gjort. Men det ændrer ikke på, du er stadigvæk en bankrøver. Har du stjålet fra en bank, så er du en bankrøver. Og så er man nødt til at komme i fængsel for det. Jeg har fået mit første klippe kørekort for nylig. Aldrig sket før. Og så kigger jeg på den der ting, jeg har fået, ikke? Og overkøbet sådan et billede af mig, som jeg kommer til at betale 3.000 kroner for. Det er ikke engang særlig pænt. Men, og så kigger jeg på, hvor meget er det, jeg har kørt for hurtigt. Og så står der, at hvis jeg bare var på 65 km i timen, hvis du har mål til det, så slap jeg for at få et klip. Jeg er lige op på 66. Og så kan jeg... Skal jeg ringe til dem og sige, klynke? Nej, altså det vil jeg ikke hjælpe. De vil bare grine af mig. Det kan måske være sjovt nok for dem at give dem noget griner. Ikke? Men der er ikke nogen chance for, at jeg kan få det her ændret. Så skal jeg finde ud af et eller andet omkring, hvordan var trafikken og et eller andet skilten, der var forkert dengang. Det kan jeg ikke finde ud af. Det gjorde min svigerfar en gang faktisk. Imponerende. Men jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg har ikke noget håb om at slippe det her klip i kørekortet. Så når vi kører herned, så sidder min kone og tænker, hvor kan ikke bare køre lidt hurtigere? Ikke? Jeg tænker, jeg skal ikke have flere klip. That's it. Det går ikke. Men det er sikkert sundt nok for mig at prøve det her. Ikke? Jeg har ikke noget håb. Jeg kan ikke stå foran Gud på dommens dag og sige, jamen jeg gjorde ikke det. Jeg stemte altid borgerligt også, ikke? Så... Det ligegyldige, hvad jeg siger overfor Gud, så har jeg ikke noget håb. Det eneste håb, vi har, er det samme håb,
som Barbas fandt ud af, at han havde, at der var en, der gik ind og tog hans straf. Og der er kun en, der kan tage vores straf. Der var andre, der kunne tage Barabbas' straf, men han fik den største og den højeste. Og det har vi også fået, og kan vi få den største og den højeste til at tage vores straf. Og Jesus var parat til at tage den her straf. Forestil dig, som jeg sagde før også, de to andre, som sad, som blev hængt ved siden af Jesus, det er meget muligt, at de har været med i det her samme oprør og tænkt, hvor Barabbas, ja, det er i stedet for Barabbas, okay, så Barabbas, hvad er han? Er han slået ihjel? Nej, han blev løsladt. Så han er fri, okay. Hvorfor lige ham? Hvorfor ikke mig? Jeg var da bedre end Barabbas. Det er da uretfærdigt, at det er Barabbas, der skal løslades. Han har slået endnu flere folk ihjel end mig. Jeg har kun slået to. Ikke? Altså. Der er et eller andet der, som bare gør, at vi mennesker tænker, det er uretfærdigt det her. Og lige præcis, det er rigtigt nok. Det virker uretfærdigt. Og alligevel sagde det jo ikke. Og der vil jeg lige slutte af med det her. Jeg mødte nemlig over i Manchester, hvor vi delte nogle flyers ud fra en kirke, hvor der stod på den her flyer, der stod noget om, at det var en eller anden prins, som kom ned til et eller andet fængsel i Middelhavet, og så vil han snakke med de indsatte der, og spurgte dem så, hvorfor de var i det her fængsel. Det var meget, meget hårdt fængsel, ikke? Og han snakkede med 20 stykker eller sådan noget, ikke? Og de sagde, næsten alle sammen som en, sagde de, jamen, de var egentlig uskyldige, og det var uretfærdigt, at de var der, og de prøvede egentlig på at gøre det gode og sådan noget, ikke? Og så var der en, som man også snakkede med, som sagde, jamen, han er her, fordi han er forbryder, han har begået nogle forfærdelige ting, og han fortjent at være det her sted. Prinsen, som åbenbart havde lov til det, han løslod den mand. Og den flyer, de ville så ud, og der kom så en jøde hen til mig, sjov nok en jøde, og sagde, er det der ud? Ja. Det er ikke Gud, det her. Hvorfor ikke? Det er uretfærdigt. Jamen, det handler om at erkende sin synd. Og der var bare et eller andet ved ham, der bare sagde, det her er uretfærdigt, at den, der erkender sin synd, bliver løsladt, og den, der prøver på at skjule sin synd, han sagde ikke på den måde, den, der prøver på at gøre det gode, ikke bliver løsladt, fordi han blev ved med at prøve at gøre det gode, men han har brug for at erkende, jeg har ikke noget håb i mig selv. Mit eneste håb er Kristus. Amen.